fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun fik også en gave, for som hun har ønsket sig, og med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjemme fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, for hjemme venter hver en gæst med dejlig chokolade og kager til. Fordi hurra! Var det første gang, vi kunne synge den med skolen?